Danmarks Lærerforening har indgået en aftale med KL om arbejdstidsaftalen 2020. På 5 minutter vil vi skabe et overblik over de muligheder, vi ser i aftalen. Vi ser det som en ny begyndelse for lærerne og for skolen. Den nye arbejdstidsaftale gør op med reglerne fra lov 409. Alt for længe har du og kollegerne ikke haft nok indflydelse på beslutningerne på jeres egen arbejdsplads og jeres egen arbejdssituation. Med aftalen får du i samarbejde med dine kolleger indflydelse på dit eget arbejdsliv og på skolens udvikling. Den indflydelse skal være med til at sikre, at der er sammenhæng mellem opgaver og den afsatte tid. Lærere, ledere, DLF's kredse og kommunerne er gensidigt forpligtet til at samarbejde om planlægning og udvikling. Vi ved, det bidrager til større arbejdsglæde og bedre muligheder for, at du og dine kolleger kan lykkes med jeres opgaver. Det giver også bedre resultater i skolen og gladere elever. Arbejdstidsaftale 2020 slår fast, at der skal være et rimeligt forhold mellem undervisning og forberedelse. Og det står i aftalen, at tiden til forberedelse skal kunne afvikles sammenhængende og effektivt. Tiden til forberedelse kan f.eks. ikke lægges i elevpauserne i løbet af dagen. Dermed arbejdstidsaftale 2020 igen en tydelig sammenhæng mellem undervisningsopgaven og forberedelsestiden. Dermed bliver forberedelsestiden ikke blot den tid, der tager over os, når alle andre opgaver er løst. Det er et opgør med reglerne for lov 409, som slet ikke gav nogen sikring af forberedelsestiden. Du skal have tid til de opgaver, du skal løse. Med arbejdstidsaftalen 2020 sikres det, at du og dine ledere løbende har overblik over din arbejdstid, så det bliver tydeligt, hvis der skal ske en tilpasning af opgaver i forhold til arbejdstiden. Ledelsen er forpligtet til at sørge for, at der bliver prioriteret, så du har tid til at løse dine opgaver. Hvis du oplever, at din individuelle forberedelsestid reduceres på grund af andre løbende opståede opgaver, kan du bede ledelsen om at få skemalagt tiden. Aftalens udgangspunkt er ikke, som det gælder for lov 409, at du skal være til stede på skolen i hele din arbejdstid. Aftalen fastslår, at din arbejdstid regnes som arbejdstimerne mellem start- og sluttidspunktet for arbejdstiden. Også arbejdstimer, der ikke tidsmæssigt er placeret af ledelsen. Aftalen forpligter ledelsen til at inddrage din TR i forbindelse med at fastlægge principper for din og dine kollegers tilstedeværelse og mødeaktiviteter. Og dermed også balancen mellem den tid, du selv tilrettelægger og det fælles kollegiale samarbejde. Arbejdstidsaftalen 2020 beskriver lærernes indflydelse, både på kommunalt niveau, på skoleniveau og på individuelt niveau. Kredsen, din tillidsrepræsentant og du skal inddrages. Den kommunale forvaltning og skolens ledelse er forpligtet til at lade skolens lærere kvalificere beslutningerne om skolens opgaver. Det er et opgør med lov 409, som afskar lærerne fra indflydelse. Arbejdstidsaftalen 2020 er indgået i enighed mellem parterne, Danmarks Lærerforening og KL. Derfor er aftalen overenskomstmæssigt bindende og forpligtende for begge parter på alle niveauer. På fagsprog siger vi, at vi kan støtte ret på aftalen. Det betyder, at Danmarks Lærerforening har ret til at gribe ind og gøre indsigelse, hvis der opstår uenigheder. Det kan være nødvendigt at få afprøvet, om reglerne og intentionerne med aftalen er overholdt. Det er selvfølgelig bedst, hvis man kan blive enige lokalt, men hvis det ikke lykkes, kan det fagretlige system benyttes. Du har nu igen mulighed for at være med til at vedtage en central arbejdstidsaftale for dig og kollegerne, i stedet for at være reguleret af en lov besluttet af Folketinget. Det giver os muligheden for sammen at lukke et sort kapitel i dansk arbejdsmarkeds- og skolehistorie. Den danske model skal sikre, at vilkårene for arbejdet er indgået mellem arbejdsmarkedets parter. Det kan ske, hvis du og kollegerne vedtager arbejdstidsaftalen 2020 ved den kommende urafstemning. Aftalen er sat til urafstemning fra 25. august til 1. september. Vær med til at sikre en høj stemmeprocent. Gå ind på dlf.org/stem og afgiv din stemme i urafstemningen om arbejdstidsaftalen 2020.